Hej, mit navn det er Thomas Larsen. Jeg har noget på hjertet, jeg godt vil dele med dig. Det er mig, der er grundlægger for virksomheden Eat CO2. Men først og fremmest er jeg også en stolt far til 2 vidunderlige piger. Og det er den dybe følelse af kærlighed og ansvar for at gøre det rigtige, ikke bare for klimaet og biodiversiteten, men også for vores børns fremtid, der skinner igennem vores virksomhed. Blandt andet derfor har vi valgt at gøre det til vores alt overskyggende mission at genplante planeten. At plante træer er en af de mest betydningsfulde ting, vi kan gøre som mennesker for at beskytte vores planet og sikre en bæredygtig fremtid for de næstkommende generationer. Men det kræver tålmodighed, engagement og håb. Når vi planter et træ, skaber vi ikke bare liv for en enkelt organisme, men også for hele økosystemet. Vi skaber liv til jorden under træets rødder, til de dyr, der finder ly i træet, og naturligvis også til luften, når træet opsuger drivhusgasser fra atmosfæren. Træplantning handler om håb. Vi planter træer for at skabe en bedre fremtid, hvor vores planet er sundere og mere bæredygtig. Men vi planter også træer, fordi vi godt vil vise, at vi tror på en fremtid, hvor mennesker og natur kan leve i harmoni.